Jeg vil gerne dele et øh, filosofisk dilemma med jer, som tager udgangspunkt i et spørgsmål, nemlig, er det værre at dræbe end at lade dø? Og der vil jeg trække på noget filosofisk forskning, der nok i første omgang vil virke bizarre, men øh, jeg håber, at meningen øh, den sådan vil blive klar hen ad vejen. Hvis man nu forestillede sig, at, øh, at jeg havde en øh, nevø, som havde øh, arvet den store familieformue, øh, og i øvrigt så var det altså mig, der stod ligesom forrest i køen til formuen der. Så kunne man jo forestille sig, hvis ikke man vidste bedre, at jeg ville begynde at gøre mig nogle tanker om det hensigtsmæssige i at få skaffet min nevø af vejen der. Og der kunne man så forestille sig et scenarie, hvor jeg faktisk handler på det, fører det ud i livet. For eksempel sniger mig ind på badeværelset på et tidspunkt, hvor min nevø er i karbadet der, og så trykker ham ned under vandet, til indtil, indtil han er druknet og så får det til at øh, fingere det som en ulykke, og får det til at se ud øh, som det, øh, og kommer i besiddelse af øh, formuen på den øh, måde. Der er der nok ikke mange, der vil være øh, ret tilbageholdende med at fordømme min handling, og sige, at den er i hvert fald øh, morals forkert, og at øh, det vil være et udtryk for, at øh, jeg er et, øh, et svært, slet menneske. Så kan man så forestille sig en variation af historien, hvor øh, jeg egentlig har den samme plan, jeg går ud i badværelset for at drukne min nevø men så ser jeg til min store glæde, at han glider i badekarret der, slår baghovedet mod karkanten og synker bevidstløst ned under vandet. Og så gør jeg det, at jeg øh, sætter mig på en skammel ved siden af badekarret der i nogle minutter og øh, sikrer mig, at alle livstegn er øh, ophørt, og så kommer jeg I besiddelse af formuen på den øh, måde. Og det er selvfølgelig nogle ret morbide øh, historier, øh, sådan at gå og øh, overveje. Der vil jeg sige til mit øh, forsvar, at der i den virkelige verden desværre findes historier, der er langt værre end det. Og øh, jeg vil også sige til mit forsvar, at det er ikke mig, der har fundet på historien her. De øh, skyldes en øh, amerikansk øh, filosof, ved navn James Rachel, der øh, lancerede dem tilbage i 1975. Det, kan jo rejse en række spørgsmål, hvis man sådan ser på de der to variationer af øh, historien. Man kan for det første øh, selvfølgelig spørge, er den ene handling værre end den anden? Og øh, der ved jeg per erfaring, at øh, de fleste øh, har det sådan, som jeg selv, som den virkelige person, ikke person i tankeeksperimentet, men sådan som jeg selv har det med det, at øh, der er ikke nogen afgørende forskel der, at det er sådan set lige slemt øh, det, øh, den fiktive person her gør i de to, øh, i de to scenarier. Og det øh, er jo. Øh, det, det er sådan set det, der er anledning til det filosofiske dilemma, fordi at øh, det er jo peger i retning af, at der er ikke er nogen relevant forskel der på, om man dræber en person eller lader personen øh, dø. For i det ene tilfælde, der er det, jeg gør. Jeg øh, dræber aktivt personen øh, ved at trykke øh, der ned under vandet, og i det andet tilfælde, der lader jeg ham øh, dø. Der er det nogle andre omstændigheder, der øh, ligesom fuldstændig at være ansvarlig for det. Og dilemmaet opstår så, fordi vi på den anden side i en række andre sammenhænge lægger ret stor vægt på den sondring der, og siger, at der er en afgørende forskel på, om man dræber eller man lader dø. Eller i det mindste håber vi da, at det forholder sig sådan, fordi i rigtig mange henseender kunne man jo sige, at vi faktisk lader mennesker dø ovenikøbet i stort omfang. Vi må jo indrømme, at der var en hel masse, vi godt kunne gøre for at redde mennesker, der dør af sult rundt omkring i verden. Men det gør vi ikke. Det undlader vi at gøre, og i den forstand lader vi jo de her mennesker dø. Og der vil vi på den anden side være fuldstændig klar på, at det er da ikke det samme, som at vi aktivt rejste ud i verden og slog de mennesker ihjel der. Der er der en afgørende forskel på, om man dræber, eller man lader dø der. Så der synes at være en en spænding eller et dilemma i vores moralske overbevisninger. Man taler her lige frem om en doktrin, altså en læresætning, som man kalder for doktrinen om handlinger og undladelser, eller mere konkret, simpelthen den der påstand, det er værre at dræbe end at lade dø. Men det synes jo ikke at være et forsvar, der ville være åben for mig, hvis jeg blev anklaget for det der med at have lavet min nevø drukne. Så kunne jeg jo ikke sige, ja, det, er selvfølgelig måske ikke, det ser ikke så godt ud, men i det mindste dræbte jeg ham ikke. Altså, det var en ulykke, og, og så lod jeg ham ganske vist dø bagefter. At der vil de fleste af os nok reagere ved at sige, at det er da fuldstændig irrelevant. Altså, det gør ikke en relevant forskel i den sammenhæng her. Det du var ude på, det var at skaffe din nevø af vejen for egen vinding, og, og derfor så er det helt klart, moralsk uforsvarligt. Nu er der så en sammenhæng fra det virkelige liv, hvor den her doktrin om handlinger og undladelse, den har spillet en virkelig afgørende rolle, og det er i diskussionen omkring dødshjælp. Der er der rigtig mange mennesker, der vil sige, at det at lade mennesker dø i den forstand, at man undlader at behandle på dem, hvis de under alle omstændigheder er døende, og det kun vil forlænge deres lidelser, ja, det kan være moralsk forsvarligt. Det er det, man typisk kalder for passiv dødshjælp. Så der vil man sige, at det er i orden at lade mennesker dø i sådan en uh, situation der. Men der er også rigtig mange mennesker, der så på den anden uh, side vil sige, at det er ikke det samme som, at det så kunne være forsvarligt aktivt at uh, afkorte menneskers uh, liv med det, man altså vil kalde for aktiv uh, dødshjælp. For eksempel med en uh, dødelig indsprøjtning, sådan som det praktiseres uh, i, uh, for eksempel i Holland. Og det er, uh, det er det synspunkt, uh, Rachels uh, ønskede at udfordre med sin artikel, og det er det, der er baggrunden for, at den så blev lanceret i et lægevidenskabeligt tidsskrift. Fordi han siger, dem der argumenterer på den måde der, som siger, at passiv dødshjælp, det kan være i orden, fordi det er at lade dø, men aktiv dødshjælp, det er forkert, fordi det er at dræbe. De argumenterer i virkeligheden ligesom den passive onkel, kunne man sige. Og, og der har han jo så vist med sit tankeeksperiment, at selve den der sondring mellem handlinger og undladelser, den gør altså ikke et, et udslag i tankeeksperimentet der. Så det kan man ikke uden videre tage for givet. Man kan ikke uden videre sige, at bare fordi, at det ene er en undladelse, og det andet er en handling, så kan det ene være forsvarligt, og det andet må være uforsvarligt. Der må ligesom mere til. Så han har på den måde altså rejst en udfordring for det, der er et meget udbredt synspunkt, at passiv dødshjælp er moralsk forsvarligt, kan være det, og aktiv dødshjælp er moralsk uforsvarligt. Og det er det der, det er en udfordring. Det er bestemt ikke et knockdown down argument Det har ikke fået modstanderne af aktiv dødshjælp til bare at lægge sig fladt ned, men det har jo sat. Det har rejst spørgsmålet på en øh, ny måde, fordi man altså øh, som modstander af aktiv dødshjælp er nødt til så at vise, at der er en relevant forskel på de her scenarier, vi har i dødshjælpssituationer øh, og så scenariet med den griske øh, onkel. Og der er jo i hvert fald en nærliggende forskel, øh, øh, synes jeg, nemlig at øh, det, der er kendetegnende ved øh, onklen i begge varianter af historien, det er jo, at han har en virkelig ondskabsfuld hensigt eller intention. Så det, der ligger bag både handlingen og undladelsen, er den her ondskabsfulde hensigt. Og det er så måske i virkeligheden det, der gør udslaget, og det er på en måde skygger for forskellen mellem handlinger og undladelser, eller overdøver det i det tilfælde her. Man har talt om, at det har en slags sledgehammer-effekt, der altså knuser handlings- og undladelsesdoktrinen her. Og der er sagen jo, at de typiske dødshjælpsscenarier, der er intentionen en helt anden. Altså der håber vi jo i hvert fald, at læger og pårørende vil det bedste for den døende patient. Og det er altså derfor, at den der faktor med den ondskabsfulde intention ude af billedet. Og det viser jo i hvert fald den interessante ting, at man kan måske ikke sådan abstrakt bare isolere sådan nogle faktorer der, og så sige, at de giver altid et bestemt udslag i forhold til vores etiske bedømmelse. Vi er altid nødt til at vide noget om, hvilke andre faktorer, der er på spil i, i casen eller situationen. Og, og derfor er der egentlig den opbyggelige morale i det, at når filosofer og andre, de skal komme med moralske bedømmelser af den slags ting her, så er man altså nødt til faktisk at sætte sig detaljeret ind i de konkrete omstændigheder i sagen. Og det er ikke nok bare at kunne trække sådan et en doktrin op af hatten og, og, og så bedømme det på grundlag af eksempelvis den her handlings- og undladelsesdoktrin.